Kan jeg ryge herhen? Ja, den ryge. Op til den nu. Jamen, det ikke til at se noget her. Jo, det er der. Okay. Så plukker jeg Gurli jordbær i Nørreballen. Men ikke det sted, hvor vi plejer ellers at plukke. Det findes det. Sådan her. Skal vi også have et stillebælte? Ja, nej. Ikke det. Så ser jeg zoomen der, det er heroppe. Den virker ikke. Ja, det gør den ikke. Jeg synes, den virker ikke. Ja. Okay. Nu skal jeg tage lidt afstand. Sådan. Sådan, så trykker jeg.